Jeg hedder Rasmus, og jeg sad på Sankt Knuds Torv i 30 timer. Jeg sagde ja til projektet, fordi det lød virkelig spændende, og der er noget virkelig spændende i at komme uden for ens normale hverdag og rutiner og opleve verden på et helt niveau. Det lyder stort, men altså, det var virkelig en stor oplevelse. Jeg tror egentlig, jeg op til tænkt, slap af alle sammen. Der er folk, der lever sådan her. Det er 30 timer, og det er relativt varmt. Det skal nok gå. Og så kan jeg huske at stå inde og trippe, ligesom den der halve time op til det startede, og bare gå rundt i ring og tænke, wow, lige om lidt så starter der noget, som jeg slet ikke kan forudse, hvad bliver. Jeg tror, jeg var ret overrasket over, hvor hurtigt folk hjalp mig, og hvor er folk søde. Der gik jo 10 minutter før, der var bare en ung fyr, der bare tog sin skjorte af, og gav den til mig, så gik han bare videre uden sin skjorte. Det var ret vildt. Jeg fik også et regnslag, kan jeg huske, som var en hjemløs, der gav mig det allerførste, jeg fik. Jeg stod et par minutter, og der var ikke nogen, der havde givet mig noget endnu. Sådan uden at gøre et nummer ud af det, så kom det bare. Jeg husker, som om det var en hjemløs. Gav mig et regnslag og sagde, det her, det kan du få brug for. Det var meget sigende, at der er en, der potentielt virkelig kan stå og mangle et regnslag. Jeg ved, hvordan det føles. Det mest brugbare, jeg fik, var også fra en anden hjemløs. Lånte både nogle varme trøjer og et tæppe og noget at ligge på. Der er virkelig mange ting, jeg husker tydeligt fra det. Jeg kan for eksempel huske en far og sin søn, der kommer forbi og hilser, og så lidt efter kommer de tilbage med sådan en pose blandt selv slik, som ham, drengen der, har blandet, fordi at de har stået nede i den der slikbutik, og så har han simpelthen spurgt dem, hvad skal Rasmus ikke også have fredags slik? Og så har han fået lov til at blande en pose slik. Jamen, jeg fik jo virkelig mange ting den første dag. Og værket var meget ligesom mellem mig og folk, der kom gående forbi. Og så om aftenen, så kommer den her flok af hjemløse, og ligesom flytter lidt ind omkring mig, og det bliver ligesom en lille camp. Og de bliver der også hele natten og hele næste dag. Og det ændrede værket virkelig meget. Altså fordi, at der var både folk, der havde lovet mig, at de ville komme med nogle ting næste morgen, som så ikke kom. Og der var også folk, som sådan kom og ville give mig noget. Og så sagde jeg, jamen jeg har alt for meget mad, jeg er virkelig ikke sulten, men jeg ved Michael er sulten, du har givet det til ham. Og så gik de bare lidt i stå, sådan, og så spurgte jeg, altså skal jeg tage det og give det til ham? Så sagde de heller ikke noget, men nikkede bare. Og så tog jeg ligesom imod det, vendte mig om, gav det til ham. Ja, så jokede vi om, at vi havde sådan en lille biks, kørende en lille båd, hvor jeg stod og indsamlede til dem. Men på en eller anden måde var det også, fordi det var så absurd, at vi blev nødt til at lave sjov med det. Altså, fordi at ellers så var det så underligt, at jeg fik alle de der ting der, og de ikke gjorde. Så måtte vi ligesom alliere os. Jamen, det har nok været provokerende at se, hvor let det var for mig at få ting. Jeg forstår i hvert fald godt, hvis de blev sure på verden over det. Jamen, det var super hårdt at tænke på, at deres liv fortsatte på den måde, når jeg tog hjem. Altså, jeg var jo helt smadret, da jeg kom hjem. Det føles på en eller anden måde helt forkert, bare at gå tilbage til mit liv. Det, jeg håber på, at folk har fået ud af værket, er egentlig bare altså en eller anden form for opmærksomhed på, at der findes folk i Danmark, der bor på gaden. Altså, sådan, de er bare sindssygt usynlige for virkelig mange mennesker. Så altså, bare det, at de er blevet menneskeliggjort en lille smule, håber jeg.